Fortæl mig. Fortæl mig, hvordan er det at være parkourmester? Ja. Altså, man får rørt sig lidt. Det er dejligt. Ja, og hvordan er det at være en parkourmesters lærer? Ja, det er meget fedt. Ja. Det er bare en strømforsikring. Ja, okay. Men jeg lavede jo en træning, hvor man skulle have over Lego-klodser. Jeg glemmer aldrig dengang, du væltede. Kan du huske det? Ja. Ja, du blødte over hele kroppen, mand. Jeg var ligesom ketchup. Men hvordan fuck kan det være sjovt? Du må sgu da gøre fucking ondt. Jeg elsker folk, der slår sig. Her kan vi se Kevin. Løb. Lad os se, hvad du kan. Mester. Det skal ikke parkour, der. Han er bedst, når jeg er sur på ham, ikke også? Hvad? Du er bedst, når jeg er Så sur. bliver sur, din fucking fækken! Kevin, slå mig. Og du skal græsse, ikke sige, at jeg skal holde min kæft. Du kommer i kraft af mad. Løb, Kevin, de er alle sammen efter dig. Kevin, din skid! Kom nu, din lille fække! Kevin, din skid! Kevin, hvis dem, han ved, hvad han gør, mand. Han ved selvfølgelig efter ham. Kammermanden er her, det er svært at følge med. Og han tager ind til, hvor økserummet er. Jeg siger dig en ting, der er boksebilen af en aften. Så er det ikke. What the freak er det her? Han prøver. Pas på, der kommer nogen! Kom, følg med mig. Tør du følge med mig, kammerat? Jeg tør godt at følge med dig. Nej, jeg tør ikke at følge med dig. Jeg tør godt. Ses. Okay. It was at that moment he knew he fucked up. Du kan ikke en skid, din... Løb! Kameramanden, han er andre for tæsk først, i hvert fald, kan jeg godt fortælle jer. Hej. Hvordan er det at være Danmarksmester i parkour? Det er altså godt nok